Du lyder bare så trist. Ej, Matti, du skal ikke have noget filur. Nej, Matti, du skal ikke røre figur. Men Matti, jeg mener, hvis du begynder at græde til sidste sang igen og ødelægger min sidste sang, så fucking... Jeg mener, at du får den største trykker på jorden. Det var sgu ikke derfor... Du destroyede min sidste sang, fordi det ham der løber kom ind. Du er altså nødt til at gå ned til ham. Du bliver nødt til at bare... Last song, og så... Jeg var skulle totalt dræbe. Jeg var skulle totalt dræbe i år, Ja, hvis man du lyder. destroyer bare ikke den sidste sang on floor, mand. Ja, det gør man altså ikke. On the floor. Hallo, prøv at søge på en video, der hedder Hula Bula. Det er sådan en tegneserie. En sang, der hedder Hula Bula. Jeg får det dårligt, mand. Hula Bula. Det er han er virkelig klar om der Malte. Må jeg lige spørge dig om noget, Malte? Hula Bula. Og det er en begravelsessang. Malte, må jeg lige spørge dig om noget? Jeg har lige fået dig en Har trick. du set den, mine videoer? Ja, og jeg kan skrevet, at du er en kæmpe spiller på din løbehjulsvideo. Really cringe. Jeg er også en kæmpe spiller. Selvfølgelig er det. Men Ja. Malte, jeg skal... Jeg kan ikke Markus døde nemlig. Så troede jeg, du sagde, du stod forklemt. Oh my. Henne i dag. Ja, det vil jeg. Fjord prøvede at ringe til os på et tidspunkt, og så prøvede vi at komme ind i callet, og så vi Fjord genstart lige i Skype. Så gik han, og så kom han aldrig. Ja, det sagde Jonas godt. Det er virkelig. Og det undrer mig virkelig. Oh my god. Det her, det var... det var ikke der, du skulle hen. Sorry. Goddag. Hej. Det var her, du skulle hen. Det var ikke det der. Det var bare sådan lige foran mig sådan... Det her, det er der. Godt, at vi kan have på cola. Det var, han drak så meget cola, og hans tænder var helt væk, fordi han drak så meget cola. Ja, han havde bare sådan 1000 forskellige snipers, og så en dag kommer bare gående ind med sådan fucking barrel. Sidste år har jeg jo nice den er. Vi er ikke sniper på Call of Duty, mand! Og det var bare sådan... Ej, kids, ikke? Og så bare, må jeg prøve at holde den, og så smadrer jeg bare 100 gulv, fordi den var så tung. Den var virkelig sindssygt, den var højere end mig. Jeg optager lige det der, og så er der en video af det. Ja, du har så ødelagt alt det sjove i det, vil jeg sige til dig. Nej. Ja. Jo. Ja, skal vi være på? Nej, hun vil ikke være kæreste med dig, din fede, klamme svin. Det er Julia ikke punkt til. Dale, Mozart. Men lige, Jonathan, kør lige ind til siden, så jeg kan, hvad hedder det, punktere hans dæk. Prøv at se den lille hund. Prøv at se den lille hund. Janni! Med det ordentligt sind. mig og Markus, Der er altid fuld. Mig og Markus har altid Hvad fucking... med der Ibo? Lad mig lige hurtigt... Hold nu kæft, mand! In Africa, they call me Chacho, but in Denmark, they call me... Do you know what they call me in Denmark? Det går Hovedstad. They call me Allahu Akbar. Markus, Jeg er så stolt.